mangler mad. Det gør os ikke glad. Vi vil være deres venner, fordi de har brug for nogle ekstra hænder i skole. Det skal de. Der er ikke noget plat i. Uddannelse til alle. Ja, selv til Palle. Ulandsbistanden kommer til deres tomme lommer. Selv fra vores land. Men går de mund til vand? Hjælpe kan vi lide. Vi går ind for demokrati. Ikke en psykopat, der styrer deres stat. Afrikan, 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 Afrikan. Afrikan mangler noget, men jeg er stadig glad. Hvorfor skal vi støtte, når det ikke giver nogen nytte? Jeg har det godt og bor også temmelig flot. Så hvorfor skal jeg hjælpe, når min økonomi begynder at skælve? Tænk på Danmark først. Vi vil ikke lide og tas. Og hvad med Grønland? Hvor er deres bistand? Jeg er ikke fra forstanden, men først kommer mit fædreland. Jeg tænker på det danske land, før jeg tænker ulandsbistand.